Hej, så god og goddag og velkommen tilbage til Destiny 2. Jeg tror, vi er på episode 9 nu. Og vi kom ligesom fra at få noget strøm i gang her omkring. Og det er egentlig alt, hvad der er rigtig sket. Jeg fortsætter med at lave... Ja. Skal det... Ja, nej. Jeg vil... Okay, der er en der. Okay. Nå, men min plan, eller ja, min plan er i dag, at vi ligesom, vi tager hovedmissioner generelt i dag og resten af ugen her, fordi jeg har lidt sjov med det også, og kan det være, at vi gemmer sidemissionerne til senere hen, jeg ved det ikke. Jeg har ikke planer så langt fremad endnu, men i hvert fald, planen indtil videre, det er at gøre den næste hovedmission. Ja, så det skal nok gå godt, det her. Jeg har egentlig taget højt nok niveau. Fordi hvis ikke er højt nok niveau, så okay, knap. Den her. Det er faktisk, skal du holde den inden. Det er den her. Sadada. Okay, jeg skal bare lige se, hvor kræver den 60. Okay, vi er 80, så vi kan sagtens klare os. Ifølge den. Og jeg tror ligesom, jeg lytter til den med lige de her ting. Jeg tror, det er hurtigst at gå om rundt om den her vej. Der plejer at være fjender lige heroppe. Yep. Godt. Jeg mener, at den næste mission, vi kommer til, det handler om, at vi skal finde noget, der er stjålent. Der er en heroppe inde. Yep. Der er i hvert fald nogen der. Kom nu, kammerater. Vi kan snakke om det her. Badup. Okay. Jeg ved ikke, hvad der lige skete der, men jeg fik lige et sort skærm i et kort øjeblik. Jeg ved ikke, om det samme gælder for jer. Forhåbentlig er der ikke sket noget med selve optagelserne. Det var nederen. Godt. Lad og videre. Godt, hvad er næste mission? Vi skal finde en CPU. Kraftig CPU. Så ja. Yeah. Holiday has detected an unusual amount of electricity being redirected into the arcology. Yep. Juice like that can only mean one thing. A network of CPUs. Powerful ones. Maybe powerful enough to decrypt that Cabal signal we intercepted. Unfortunately, we don't know where the network might be located. So, you're gonna have to snoop around. Not draw too much attention. Hey, jeg er ikke god til nogen af de ting. Securing this asset could turn the tide of this war with the Red Legion. Without it, I don't know what comes next. Okay, vi skulle være meget snige. Ah, okay, de har opdaget mig. Så det der med snige... Jeg tror ikke, det var et godt valg at give mig den opgave. Af alle personer. Vent, lad op. Han er der. Hey, flere venner! Og den der. Okay, stor bold. Du er ikke så stille. Vent. Time out. Tak skal du have. Det gik meget godt. Looks like the fallen were trying to break through those tiles. Hvorfor slog de den ikke bare? Det virker meget bedre. Wow. det ser godt ud der sted. The arcology's operating system is back online. I knew it. Keep an eye out for an OS access terminal. You can use it to pinpoint the CPU network. Yeah. Tror jeg. Der er det et stort sted. Ret stort sted.
Og det ser godt ud. Altså, det må jeg give Bungie. Altså, de kan finde ud af at lave miljø. Og det er utroligt smukt. Bum, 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 bum. Så er der nogen herinde. Bare bliv ved med at sige nej. Nice. Ja. Så det er det fredeligt sted. Åh, det plejer at betyde, at vi skal have masser. Der er masser af fjender om lidt. This is not the doors we're looking for. Ja, ja. Beklager. Dårlig reference. The CPU network is deep in the maintenance levels. Amanda, is this what we're looking for? Bingo. That's the place. Okay, mm-hmm. I've got the location. Let's find a way down. Okay. Ikke nogen fjender overhovedet. Der er lidt mørkt her. Jeg kan næsten ikke se en skid. Godt. Ikke nogen fjender. Oh shit. Oh shit. Nej. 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 Nej, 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 nej. Vent, nej, nej. Jeg kan næsten ikke se noget. Okay. Så er de væk. Åh, jeg skal virkelig have justeret det lysniveau. Ej, det er måske en god idé at gøre nu. Og den der. Der mangler bare en stor gut deroppe. Grib! Ja, jeg fik dem en scene. Grøn ting! Flytter! Yeah! Hello. Hey. Uh-oh, nej. Shit. Sådan der. Hej kammerat. Farvel kammerat. Looks like the hive dug a shortcut for us. Let's head down that hole in the ground. Ja, men jeg vil lige have ændret nogle settings her. Jeg kan næsten ikke se en skid. Åh, det var for lyst. Hvad skal jeg justere til, jeg kan se hvad? Ja. Det var bedre. Nu kan jeg faktisk se, hvor jeg er. Okay, ned i det mørke sted for hele Golanda. Ja. Men så er lys. Hvad får du til at sige det? Men det er det eneste, jeg er god til. Det er at snakke. Så... Osh, nej! Nej! Okay... God... Osh, nej. Er der flere? Hvad sidder og siger? Gud. Fuck. Okay, gå væk. Gud. Jeg hader dem her. Ja. Hey gutter, grib den her. Tak skal I have. To af dem var gode til at gribe. Han kunne være bedre end en af dem. Eller den kunne have været bedre. Jeg ved ikke, hvad det er. Det
de ting. Hej, gud. Åh, gud. Bomber. Au. Åh, gud. Nej. Nej. Au. Fin lille spin. Okay. Au. Så er der kun den sidste. Så nu stille. Kom nu, kammerat. Jeg ved ikke, hvad du er. Bare så stille. Vent. Ha! Ikke så sej mere. Ah, skal vi se, hvad for nogle våben jeg indtil fik. Ah, den er værre. Den er bedre. Den ser fancy ud. Nice. Oh, jeez. Dø. Ja. Dø. Åh, den døde. Jeg ved ikke, jeg er lidt skuffet faktisk. Jeg havde håbet på en lidt bedre kamp. Sådan, lidt mere interessant på en eller anden måde. Åh, det er ulækkert, det der. Au. Ja, så langt så godt. Det er ingen problemer indtil videre. Åh, der er et skelet der. Godt tegn. Der er faktisk mere end en. Der er en 3. Hop. Svæv. Bum. Bobbe! Oh. Hi. Save. Ja. Altså, hvis jeg selv skal sige det, så var det ikke særlig godt, det der. Det var faktisk virkelig forfærdeligt. Sådan der. Meget bedre. Bombe! Okay. Bam ba bam ba da ba da ba da ba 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 da ba da ba ba. Jeg ved ikke, hvorfor jeg stod på den. Er det den her vej? Er noget den her vej? Der er ikke noget den vej. Er det igennem det her? Okay. Det her virker hyggeligt. Oh shit! Nej! Ikke hyggeligt! Ikke hyggeligt! Glem det! Det er ikke hyggeligt. Det er vi godt. Vi er enige. Alle er enige. Hvad er det? Det er min i hvert fald nu. Pumpe? Okay. Oh gee. Ja, så er der en hyggeligt sted at være med alle de skeletter og det ulækre stæster på alle vægge her omkring. Men så noget af det, der lyser. Det er så den ene eneste positive ting her omkring. Det er ulækkert. Jeg ved ikke, det er det, jeg minder mig lidt fra Aliens-filmene. Sådan små skakter og pisse uhyggeligt. Ja! Yeah! Okay. Åh, vi er der snart. Perfekt. Perfekt. Åh, shit. Okay. Wow. Det er et stort sted, det her. Wow, der er langt ned. Hvem har lavet de kæmpe vinduer? Altså, det er bare imponerende. Huh.
Okay, der er ikke noget, der kan gå galt nu, vel? Åh, det gik galt. Jeg ved ikke. Løb! Jeg kan ikke lide det her mere. They're not going to make it out of there, Commander. God, can you make it to the center of the Arcology? We should be able to send someone to pick you up from there. Holiday. Yeah, I'm on it. Uh-huh. Mens der er for en tank-ting. Den er ret sej. Okay. Bare bliv ved med at køre. Road leads to the center of the Arcology. We'll need a way out once we get there. I'm strapping in and about to take off. I'll be there ASAP. Oh. Oh. Sir? Fly fast. I see. Yes, sir. Hvad betyder det? At flyve hurtigt og sikkert? Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, om det er sådan tingene virker. Ej, jeg kan ikke engang se. Oh, Jesus! Det er okay. Ja, det er okay. Det var planen. Godt. Ingen far på færre. Åh, gud. Den vil jeg ikke køre ind i. Bobbe! Bup! Jeg tror ikke engang, jeg får point for dem her. Sådan der. Okay. Og jeg tror, vi klarer den. Perfektus. Down. Both of you. Let's get that CPU back to control and decrypt these transmissions. Things may finally be looking up for us. Stort sted det her. Jeg kan lide det. Er der mørk? Nej, okay. Jeg tror lige, det var mørk skærm for jer alle. Ja. Jewel of the Red Legion and life's work of their leader, Dominus Gall. Gall has subjugated hundreds of worlds. Those that resisted no longer exist. You see, the Almighty annihilates stars. Nothing and no one survives Gaul's ambition. What he wants is the Traveler and its light. As for the Almighty, it's now pointed at our sun. In short, sir, the war's over and we've lost. Vel, det er opmuntrende. We built our home under the protection of the Traveler. When our enemies attacked, we built a wall that
that stood for centuries. But now walls mean nothing. This enemy has taken our home, taken our light, and now they threaten our very existence. We're going all in on this almighty. How long before the fleet's combat ready? Zavala, wait. If we wait, we die. But if we attack together, we can take back our home, our light, our hope. Or we die trying. Now, I need my fire team. I need Ikora and Cade. Ja, så har vi der mission i hvert fald. Men jeg tror også, det er ved at være tid til at afslutte den her video. Så ja, det er faktisk det, vi kommer til at gøre nu. Så jeg håber, I fandt den her video underholdende alle sammen. Jeg har egentlig ikke så meget at sige, så kan I have en fantastisk dag alle sammen, og hygge.